Hvor mange unge er der i gennemsnit, der er kriminelle i Danmark? Hvis du kan svare på det. Jamen det kan jeg sådan set godt. Jeg kan finde tallene, men det kan jeg også selv. Jeg har ikke de præcise tal på hvor mange unge, der laver kriminalitet. Altså det jeg ved overordnet set, det ved jeg, at der har aldrig været så få, der laver kriminalitet, der er unge som nu. De sidste par år, 3 måske, der er antallet af unge, der laver kriminalitet været kraftigt nedadgående. Så den gruppe unge har i dag laver mindre kriminalitet end nogensinde før. Ja, det er rigtig fint. Det er så det samme mønster, der gør sig gældende for landene omkring os. Sverige, Norge og Tyskland, det er det samme mønster, at de unge bruger heldigt. Hvad er de mest udbredte ting, der bliver stoppet for? Altså, hvad for nogle ungdomskriminalitet ser I mest? Vi ser mest butikstyveri, vil jeg sige. Rigtig meget butikstyveri, typisk, og det er pigerne især, der laver butikstyveri. Så hvis vi har 10 butikstyveriforhold, så vælger de 6-7 stykker af dem at lave det piger, og de sidste 3 laver det drenge. Man kan så sige, at pigerne er så klogere på en måde, at de piger, vi så støder på der, de gør det måske kun den ene gang. Hvorimod de der 3-4 drenge, de er lidt mere tykkbande drengene. De dummer sig flere gange, inden de så holder med at lave det. Men butikstyveri, og så... Hvordan kan det være, at det er piger, der laver mest butikstyveri? Jamen det hænger sammen med, at altså, pigerne er jo lidt tidligere, ikke voksne, men modne i hvert fald, så begynder at relatere sig til voksenverdenen. Det gør de tidligere end drengene. Og det er på et tidspunkt, hvor man jo ikke har i sagens natur særlig mange penge, man har måske et fritidsjob, men ikke sådan ret mange penge at gøre med. Og de ting, som pigerne jo bruger, make-up, tøj og forskellige ting, det koster kassen. Og derfor er der altså nogen, der føler sig fristet til at tage tingene ved butikstyveri. Creme og parfume og forskellige former for tøj, når man nu går i Matas eller i Føtex eller hvad det er. Og det ligger jo frit fremme og kan tages og føles på og duftes til at mærkes på. Og så kan fristelsen være for stor til at lade det ligge. Men der er det med butikstyveri, at nogen slipper godt fra det de første gange, men på et tidspunkt bliver de fleste taget. Nogle bliver taget første gang, anden gang, og andre skal måske være heldige, kan man sige, eller uheldige, og de kan lykkes med det en del gange, inden de bliver taget. Men i hvert fald er det jo noget, som der er rigtig meget fokus på fra forretningens side. Så der er butiksdetektiver, der er ansatte, der er kameraer, der er... Butiksdetektiver? Ja, det er folk, der går rundt i butikken og lader som om de er kunder, ja. Og de har så det opgave at gå og holde øje med, hvad de andre kunder laver. Når det er, I tager nogen i at stjæle og sådan noget, ja. Og I ringer til jeres forældrene, hvordan reagerer de, hvis I hører det? Jamen, de bliver jo rigtig, rigtig ked af det. De bliver jo ked af det, først og fremmest. Og er rigtig vrede meget ofte i forhold til børnene. Fordi det er sådan, det er jo en... det er sådan lidt en ydmygelse, men også, at man bliver ked af det, hvis ens børn dummer sig og laver noget forkert, noget ulovligt. Det rammer rigtig hårdt hos forældrene. Og det er noget, det vi snakker meget med unge om, at man skal være klar over, at det, man laver som ung af kriminalitet, det har store konsekvenser for dem omkring en. Både for familien og for også venner, men især familierne og i allerhøjeste grad forældrene bliver rigtig, rigtig ked af det. Og alle de her sager omkring tyveri her, det betyder jo også, at der bliver et efterspil. Socialforvaltningen skal underrettes. Når man er under 18 år, så skal socialforvaltningen have besked om, hvis nogen laver kriminalitet. Og det gør, at socialforvaltningen jo kontakter hjemmet også. Så hvis du laver kriminalitet, kan du undgå dine forældre for det ved? Det kan man ikke. De skal underrettes. Ja. Enten af politiet eller også af socialforvaltningen. Men vi gør det typisk, altså vi ikke underrettes, så vi træffer nogle
der skal sigtes eller afhøres. Hvis man snakker stoffer, hvad er det så mest udbredte her i Danmark? Det er hash. Ja, det er det. Der er det hyppigst forekommende stof, det er hash. Altså for de unge, der sælger, når vi til ungdomskriminalitet. Ja, det er det. Også for de unge, ja. Det er det. Okay. De andre stoffer, amfetamin, kokain og ecstasy, det er lidt mere sådan periodevis og i nogle helt bestemte grupper, det forekommer. Så det er ikke det, I ser særlig tit? Nej, det er det ikke. Nej. Og man kan også sige, dem, i forhold til haschen, der er også det at sige, at dem, der... Hvis ikke man ryger cigaretter, ryger tobak, så har man rigtig stor mulighed for at undgå at komme i klemme med hash, fordi at hash skal typisk ryges. Og hvis ikke man ryger normalt, så er det ikke... så er det med at ryge noget hash, det er jo ligger egentlig lidt fjernt, og det er ulækkert, og det er svært at suge røgen ind og inhalere den, når man ikke er vant til det. Så der, hvis man kan se sådan en rød tråd i forhold til nogen, der vil have, så er det, at de på den ene side, så ryger de. Og på den anden side, så er det nogen, som også har det lidt svært med skolen. De passer ikke altid deres skole, og skolegangen er ikke helt sådan snorlige. Men i forhold til tobak og rygning, der er det i hvert fald en vigtig indikator på, om man er i risikogruppen for at kunne ryge ud med hashmisbrug, om man ryger eller ikke. Har I prøvet, at nogen, som selv har indtaget stoffer eller lavet butikstyveri, hvor de selv har ringet bagefter og sagt det? Ja, det er også hændt. Der er nogen, som kommer som får dårlig samvittighed over det. Der er også nogen, som har taget stoffer, som jo bliver dårlige. Det er faktisk en hel del, der gør. Og har behov for hjælp bagefter. Det kan være, at man selv ringer, men typisk er nogle venner, eller måske forældre, der ringer. Og så bliver der anmeldt, og så tager vi afsæt i det. Så tager vi så på at finde ud af, hvad der er foregået, hvem har solgt hvad, og hvad har man fået. Og så bliver der rejst så undersøger man, hvem der har solgt det, og eller givet det. Ja. Så det er også særligt. Hvor opholder de sig for det meste? Altså er der sådan nogle bestemte steder og grupper? Nej, det er det ikke. Det er jo, altså, det er jo typisk i, altså når man snakker, det er jo meget, det er både offentligt, altså ude på gaden, i til fester, men også privat, kan man sige. I hvert fald når man snakker butikstyveri, så det er jo foregår selvfølgelig i butikkernes åbningstid. Ja. Enten er man alene om det, eller også så er man nogle stykker sammen om det. Og jamen, det gælder også det andet, vi snakker om hærværk. Det er sjældent, at nogen går ud og laver hærværk alene. Men det er typisk noget, man gør for at imponere en anden, eller for at vise sig. Og det samme gælder det med hash, eller jeg må også sige, det foregår på nettet, det er også meget noget, som jo flere er involveret i. Men hærværk, det gør de ikke så meget sådan foran alle, gør de? Nej, det gør det ikke nødvendigvis. Det gør man typisk, hvis vi har en del hærværkssager, hvor især drenge skal vise over for hinanden. Kaster sten på en rude, eller går hen over nogle biler, sparker til noget, når de går og vælter nogle skilte, sparker til en butiksrude, og vil have nogle drenge, som rykker der antennerne af nogle biler. De gik fra en forfest, og så var de på vej ned til Storegade til byen. Og der var så et stykker af dem, der ville vise over for de andre, og så rykker de antennerne af sådan 5-8 biler. Alene for at forstå, hvem der kan, men det var det. Det gjorde det for at vise op af hinanden. Ja. Og det betyder, at der bliver rejst erstatningskrav for hver eneste ødelagte bil, plus de bliver sigtet for at få en bøde for det. Kan man godt blive betjent, hvis man har haft et stofmisbrug? Nej. Nej. Så hvis du har lavet noget kriminelt, så kan du blive betjent? Nej, det kan man ikke. Det er det godt. Og det har noget med straffeattesten at gøre. Men det er ikke at få den der lille... Ske, hvis en politibetjent han tog stoffer, mens han var betjent? Jamen, så ville han blive fyret. Altså, man selvfølgelig... Der bliver en straffesag ud af det. Plus ens ansættelsesforhold, det vil jo ophøre. Men det er en ting,
ligesom med spritkørsel og så videre, at man ikke, det er kriminalitet hele taget. Så hvis en betjent uden for arbejdstiden bliver spritkørsel? Ja, så bliver han også fyret. Ja. Og ja, det er jo derfor, at det med straffetesten, altså, hvis man har lavet noget og har noget på sin straffetest, så kan man ikke, det kort svar, man kan ikke blive betjent, men der er så mange andre job, man heller ikke kan få. Ja. Man kan heller ikke få ansættelse ved Randers Kommune, hvis man har købt på straffetesten. Advokat eller sådan, eller de her store ting, eller hvad? Ja, også advokat, hvis det er privat, så kan man godt, men du kan heller ikke blive... Hvad synes du, starter sin egen, for eksempel? Ja, men så kan du godt, så er det privat. Men 12 skat, skolelærer faktisk også, man skal man også have i nogle sammenhæng have ret straffetest, og man skal have det, når man er, hvis man skal adoptere børn, skal man også fremvise en straffetest. Så der er rigtig, rigtig mange steder, hvor den her straffetest egentlig gør en kæmpe forskel. Ja. Så pas på den straffetest, det er faktisk min udgangspunkt, det er, at den straffetest skal I med en pas på. Ja. Super. Godt. Ja, det var fint. Det var et fint spørgsmål. Det skal du have.